Hej, jeg hedder Tarek Sof-Al-Galali. Jeg er professor i hæmatologi på Aarhus Universitetshospital, og jeg vil gerne fortælle omkring diffus storcellet B-celle-lymfom. Og som I godt ved, så er det jo den allerhyppigste sygdom, vi har inden for lymfomgruppen. Der er omkring 500 nye om året i Danmark, og medianalderen i dag er faktisk 70 år. I meget af litteraturen, vi kigger i, der står der som regel, at det er 55-67 år, men vi har faktisk i de nyeste opgørelser fra Danmark set, at den er over 70 år nu. Nu er vi faktisk helt op på omkring 73-74 år. Så det er faktisk en sygdom nu, vi hyppigt ser hos de allerældste også. Og det udgør omkring 30-40% af alle non-Hodgkin-lymfomer. Da jeg begyndte i hæmatologi, der tænkte jeg tit over, hvorfor det hedder diffus storcellet B-celle-lymfom. Og min første tanke var faktisk, at det var noget, der var spredt over det hele, men det er det ikke. Det er jo fordi, at cellerne, når man kigger i mikroskopet, ser ud, som om de vokser diffust, og cellerne er store i forhold til follicular-lymfom. Så der er navnet. Hvis man kigger på immunhistamien, så har det sådan en typisk B-celle-fenotype med CD79, CD20, ofte en høj Ki67, det vil sige, at den deler eller prolifererer hurtigt, og så er der eventuelt BCL2, CD10 og BCL6-ekspression. Der er kommet en ny WHO-klassifikation for nylig, og det er ikke fordi, der er de store ændringer fra den store gruppe af diffus storcellet B-celle-lymfom, den der hedder NOS, Not Otherwise Specified. Jeg har taget den vigtigste figur, jeg synes, ud her. Den er ret simpel og viser, hvordan man klassificerer dem. Og når man har diffus storcellet B-celle-lymfom, hvis I kigger til venstre oppe i toppen, jamen så skal man lave en undersøgelse for myg, og hvis der er myg germline, jamen så har man diffus storcellet B-celle-lymfom NOS. Hvis man har myg rearrangement, men ikke BCL2 eller BCL6 rearrangement, så har man faktisk også diffus storcellet B-celle-lymfom NOS. Hvis man har myg rearrangement, så kommer man ned i den her kategori, der hedder double hit eller high grade, hvis man også har BCL2 rearrangement. Det vigtige her er faktisk, at BCL6 rearrangement i sig selv ikke længere giver double hit. Og så skal man selvfølgelig skelne for Burkitt. Burkitt er en helt anden sygdom, kræver en anden behandling. Det er ofte klart morfologisk, hvis det drejer sig om Burkitt. En anden gruppe, man ser, det er den her high grade. Det er sådan en fenotype mellem Burkitt og diffus storcellet B-celle-lymfom, som har en lidt anden morfologi, og som også har nogle gange nogle andre genetiske læsioner. Det her vil jeg overhovedet ikke gennemgå, for det er helt uoverskueligt at gennemgå, men det er bare for at sige, at diffus storcellet B-celle-lymfom, selv dem vi kalder NOS, det er i virkeligheden ikke kun én sygdom. Vi har rigtig mange undergrupper, det ved vi, når man karakteriserer dem molekylær genetisk. Og de her forskellige undertyper har faktisk også, kan man sige, klinisk, eller de har ikke klinisk betydning, men de har i hvert fald en potentiel betydning, fordi at vi ved, at de sygdomme drives af forskellige genetiske forandringer, og nogle er for eksempel meget afhængige af B-cellereceptoren, som vi kan targetere. Andre har nogle andre karakteristika, som også kan potentielt targeteres. Man kan sige, at i dag så har det ingen klinisk betydning, fordi det er ikke en del af standardbehandling at forsøge at targetere de her ting, men jeg tror, at i fremtiden så vil vi se, at den her NOS-gruppe, den bliver til mange mindre grupper også. Der er lige en gruppe, jeg vil hive ud, som er anderledes. Den her double hit lesion eller double hit lymfomerne. Det er dem, der har myg-translokation og BCL2-translokation. Tidligere så var BCL6-translokation og myg-translokation også double hit definerende, men det er det ikke i dag. I dag skal man have BCL2. Og det er ikke så mange, der har double hit, det er under 10%, og det er ofte dem, der har sådan en GCP-fenotype. Og det man kan sige, det er, at det er faktisk en lille smule kontroversielt med de her double hit lymfomer, fordi at det er nogle, vi traditionelt set antager har en rigtig dårlig prognose, og det er også rigtigt, men vi ved også, når man kigger på den kurve her til højre, at det kommer lidt an på, hvor det her myggen er translokeret til. Hvis det er translokeret til IgG, jamen så er det formentlig associeret med en noget dårlig prognose, men hvis det har en anden translokationspartner, så er det faktisk ikke altid, at man kan skelne det fra dem, der ikke har dobbelt hit. Der har også været en del kontroversielle ting omkring det at have dobbelt hit og CNS-recidivrisiko, og nogle af de tidligere studier viste, at der var en meget høj risiko for CNS-recidiv, når man havde dobbelt hit lymfom. Det skal også siges, at i tidligere studier, der var det ofte en selekteret population, men vel for eksempel undersøge dem, der havde klinisk høj risiko for, om de havde dobbelt hit eller ej. Og det betyder selvfølgelig, at dem, man fandt med dobbelt hit, var også for dem, der havde klinisk høj risiko, og så bliver det på en måde en selvopfyldende profeti. Jeg har lige valgt at fremhæve det her helt nye studie fra British Columbia, hvor man kiggede på CNS-recidivrisikoen hos patienter med dobbelt hit, hvor man har undersøgt dobbelt hit i en mere
kan man sige, populationsbaseret kohorte er ikke udvalgt specifikt ud fra nogle kliniske karakteristika. Der kan man se, at det er omkring 7% efter et par år, der har CNS-recidiver. Hvis man bemærker til højre på tabellerne, så er det meget få, der fik IV, altså IV CNS-profylakse her, højdosmetræksat formentlig mest. Så det er faktisk ikke sådan helt entydigt om dem, der har dobbelthit i sig selv, hvis der ikke er andre højrisikofeatures, om de virkelig har så høj risiko. Jeg har valgt at sætte det her slide ind også. Det er vores retningslinje for førstelinjebehandling af diffus storcelle B-cell-lymfom. Og det viser, hvordan vi behandler patienterne i Danmark. Jeg vil anbefale, at man kigger i den guideline, når man har patienterne, og der kommer også en ny formentlig senere i år. Når man har stadium 1-2, anabra stadium 1-2, og ikke har bulksygdomme, her er det defineret som 10 cm, så er standardbehandlingen R-CHOP gange 3 med PET-CT, og hvis man er i remission, Duvil 1-3, så får man yderligere 1 gange R-CHOP. Hvis man er i partnerremission, kan man vælge at give yderligere 3 R-CHOP, så man får 6 i alt, eller man kan vælge at give 1 yderligere stråleterapi. Hvis man har progressiv sygdom, så giver det sig selv, så skal man til anden linje behandling. Hvis man så kigger nedenunder, så er det stadium 3-4, og her er der nogle forskellige valgmuligheder, det kommer lidt mere ind på, men generelt så kan I se, at det gennemgående det altså er R-CHOP eller varianter af R-CHOP. Og R-CHOP, som I ved, det er rituximab, cyklofosfamid, doxorubicin, vincristine og prednison, givet hver 3. uge eller hver anden uge, hvis man vil. De fleste er gået væk fra hver anden uge i dag, selvom det er, kan man sige, lige så effektivt, og man er hurtigere færdig. Det er simpelthen fordi, det faktisk er mere toksisk. Hvorfor er det, vi giver et CHOP? Og det er faktisk noget, vi har gjort gennem 30 år efterhånden. Hvorfor er det ikke blevet bedre? Der er forsøgt alle mulige ting, og det her det er faktisk det vigtigste studie, vil jeg mene, der virkelig viser, hvorfor det er, vi giver et CHOP. Det er et studie, der blev publiceret i 93, og der sammenlignede man CHOP med en masse mere intensive behandlinger, og det var før man havde rituximab, og man kan se, at overlevelsen er fuldstændig ens, så man lever faktisk ikke længere af at få de her kan man sige, regimer med meget specielle navne efterhånden. Vi bruger det overhovedet ikke mere, ProMase, Cytabum og M-Bacot, og det er faktisk noget, vi overhovedet ikke bruger det, men det var meget mere intensive behandlinger. Når man kigger på risikoen for død, grad 5 toksicitet, så var det kun 1% i CHOP, mens der var noget flere i de andre grupper. Ikke signifikans, men nærsignifikans på 0,09. Ikke? Og så der er ingen tvivl om, at man kan sagtens give patienterne meget kemoterapi. Man øger ikke overlevelsen, men man kan til gengæld godt være sikker på, at det er mere toksisk, og de kommer til at døje mere med både akutte bivirkninger, men også sene bivirkninger. Så derfor er CHOP vores standard. Og hvorfor så CD20-antistof, hvorfor rituximab? Jamen det er fordi, det faktisk er det eneste, der har vist sig efter CHOP at kunne øge overlevelsen i første linje. Jeg snakker ikke om progressionsfri overlevelse, jeg snakker om total overlevelse. Det var det her studie fra 2002. Så det har også været brugt efterhånden i mere end 20 år af CHOP som standard. Og det er stadig en rigtig god behandling for mange patienter, men ikke for alle. Der har været rigtig meget diskussion omkring det her CHOP 14 og 21, og vi har faktisk begge muligheder i vores guidelines. Der kan være nogle patienter, der meget gerne vil have hurtig behandling og gerne vil være færdige med de her 6 behandlinger på kortere tid. Der kan også være nogen, der ikke vil det, men samlet set så kan man sige, at vi har ingen evidens for, at det er bedre at give behandlingerne hurtigt. Til gengæld så kan man se herovre på højre side, at der er utvivlsomt mere neutropeni, der er flere infektionstilfælde, og der er også mere trombocytopeni. Så der er helt klart en øget risiko for toksicitet, hvis man accelererer behandlingen. Det jeg lige vil sige, det er, at det er for diffus storcellet NOS ligegyldigt, om man giver CHOP 21 eller 14, men det gælder altså ikke medicinal B-cell-lymfom. Der skal man formentlig give CHOP 14, hvis det er CHOP, man overhovedet vælger til de patienter. Og det her det er et studie, vi lavede på den danske og svenske kohorte populationsbaseret. Det viser sådan set bare, hvordan går det patienter inden for forskellige risikoklassifikationer, når de får R-CHOP. Den første er IPI, den anden er RIPI, den sidste er NCCN-IPI, og de skiller jo kurvene på forskellige vis, men det man kan se, det er, at for en stor gruppe patienter, de røde, grønne, der går det faktisk meget godt. Selv efter 6 års opfølging, der er overlevelsen rigtig god. Når man kigger på højrisikopatienter, de lilla, så går det ikke så godt. Og det betyder jo, at der i virkeligheden er en brug for en bedre behandling til en hel del patienter med diffus storcelle. Så selvom vi siger, at det generelt går godt, og når vi møder patienter, så siger vi, at vi behandler for helbred, så ved vi også godt, at
Det er altså ikke alle, der bliver raske, og vi kan godt med en rimelig sandsynlighed forudsige, hvem det er, der bliver raske, og hvem der ikke bliver raske. Eller i hvert fald, hvem der er i risiko for ikke at blive rask. Jeg vil også lige snakke lidt om de ældre, fordi som jeg sagde til at starte med, så er det faktisk rigtig, rigtig mange i dag af de her patienter. Over halvdelen af dem, der får diagnosen, der er over 70. Så vi har rigtig, rigtig mange, der skal behandles, også i ældrekategorien, også i plus 80-kategorien. Og det giver nogle helt særlige udfordringer, fordi at udover at man selvfølgelig skal behandle lymfomsygdommen, så skal man også være klar over, at når man behandler og giver kurativ behandling, så øger man også, altså er der en betydelig risiko for, at man også, kan man sige, skader patienten på en måde, så man faktisk har en del, der dør af behandlingen. Det er ret sjældent, at der er alvorlige bivirkninger, altså dødsfald på grund af airchop hos den yngre kategori, men når man er plus 80, så ses det faktisk, og det skal man være opmærksom på. Men på den anden side, hvis man ikke behandler lymfomsygdommen, så går det heller ikke godt. Så man er nødt til at vælge en eller anden måde at behandle på, og der er der lavet et studie i Frankrig for nogle år tilbage, hvor man halverede dosis af CHOP, og det er også det, vi gør i Danmark til den der plus 80. Og det går faktisk rimelig godt. Jeg har vist PFS-kurven her til højre, hvor man kan se, at efter en 3 år, der er ikke så mange patienter tilbage der, men der er overlevelsen nok PFS på 50%, og det er egentlig ganske pænt, når man ved, at de fleste af de her patienter, de faktisk var over 80 år. Det, man skal lægge mærke til her på venstre side, det er, at der er altså en del dødsfald tidligt, og også en del toxicitetsdødsfald, så det er ikke selv når man behandler med halv dosis, så er det ikke ufarligt. Og man skal huske generelt hos ældre, men ikke kun over 80-årige, også dem over 60 år, og måske også flere, og huske at give profylakse med antibiotika, og også husk G-CSF-behandling. Det står også i vores guideline. Så airchop er en god behandling, det er det, vi giver, det er først en behandling, og man har forsøgt alle mulige ting for at gøre den bedre. Man har forsøgt at give et nyt CD20-antistof, obinutuzumab, man har forsøgt at intensivere brugen af rituximab, både induktion og vedligehold. Man har givet stamcelletransplantation, man har lavet dose-adjusted EPOCH, som er en lidt mere kompliceret behandling. Man har også tillagt nogle små molekyler, ibrutinib, lenalidomid, bortezomib, men der er altså rigtig noget, der er slået igennem. Der er i hvert fald ikke noget, der har vist sig generelt at øge overlevelsen for de her patienter. Det eneste, der rigtig har der er kommet de sidste år, som også har fået en godkendelse i første linje, det er polatuzumab vedotin. Det er sådan et antibody-drug conjugate, der er rettet mod CD79, hvor der så er koblet et toksin på. Og studiet, POLARIX-studiet, der har vist resultaterne her, det viser jo helt tydeligt, at der er en lille PFS-fordel. Det kan man se i plot A og i plot B. Det er figurerne i toppen. Når man så kigger på plot D, det er overlevelse, total overlevelse, så er det faktisk fuldstændig ens. Og det betyder jo, at trods den her lille PFS-fordel, så er der ikke nogen overall survival-fordel, og der kan man diskutere, om det så er en behandling, der er værd at bruge, eller om det er noget, der ikke er godt at bruge. Og jeg tænker, man skal nok ikke udelukkende se på totaloverlevelsen, når der er en PFS-fordel, fordi at der kan jo godt være tilfælde, hvor det er en ret, kan man sige, alvorlig ting at have en progression for at opnå sin totaloverlevelse. Det kan jo være, at nogle af de her patienter ender i en stamcelletransplantation eller ender i CAR-T. Så en lille PFS-fordel kan også nogle gange være af værdi for patienterne, selvom det ikke forlænger totaloverlevelsen. Det var ikke sådan helt simpelt, det her studie, vil jeg bare lige sige, og der er stadig lidt, kan man sige, diskussion om, hvordan man skal tolke det. Når man kigger på de her plots, som jeg har fundet på nettet, så kan man se, at det i virkeligheden nok mest er den her high-grade gruppe, som virkelig profiterer af polatuzumab, også når man kigger på overlevelse hernede i plottet nederst til venstre. Og når man kigger på remissionsraterne her til højre, så kan man se, at dem, der havde NOS, de havde faktisk fuldstændig ens remissionsrater i studiet. Dem, der havde high grade, der var der en betydelig forskel. Så spørgsmålet er, om det er alle, eller om man i virkeligheden også begynder at se, også i de her førstelinjestudier, der inkluderer bredt, at det er faktisk ikke alle, der har den samme effekt af behandlingen. Man skal til at skille de her patienter lidt mere ud. Så vil jeg lige sige lidt om dose-adjusted EPOCH. Det er noget, vi bruger i Danmark til højrisikosygdom, og også til dobbelthit-sygdom, og også til for eksempel primært medicinal B-cell-lymfom. Det er en lidt mere kompleks behandling end airchop på den måde, at det skal gives som kontinuerlige infusioner, og det er over 5 dage, og det er, kan man sige, ret ressourcetungt både for plejepersonale og egentlig også noget hårdere for patienterne.
Hvorfor bruger vi det, når vi har et studie, der viser, at der var ens overlevelse? Det kan man godt diskutere. Det gør vi jo så alligevel, fordi der blandt andet er nogle nordiske studier, der viser, at højrisikopatienter, der har fået intensiveret kemoterapi, ikke nødvendigvis kun dosage og EPOCH, måske klarer sig lidt bedre, men det er fase 2-studier. Men der var faktisk også i det her studie, det her kaldt 50-303, som der var der faktisk også data, der tydede på, at patienter, der havde højrisikosygdom, måske klarer sig bedre i subgruppeanalyser. Men man skal selvfølgelig forstå, og det er lige markeret her på skærmen, man skal selvfølgelig forstå, at når man har et negativt studie i primæranalysen, så er alt, man laver bagefter, eksplorativt. Og man kan lægge så meget vægt på den subgruppe, det ved jeg ikke. Men det er i hvert fald også noget, der bliver diskuteret lidt, hvor meget skal man egentlig give de her intensive regimer, og hvor meget vinder vi egentlig. Vi har kigget lidt på det i Danmark på et tidspunkt her for et års tid siden. Vi giver nemlig AirTube til nogle af de mere højrisikopatienter, vi har i Danmark. Og der prøvede vi at kigge de data, vi havde i Danmark, og der, hvor vi havde brugt AirTube, altså lagt etoposide til CHOP, i forhold til at bruge CHOP alene. Og vi har forsøgt at lave det på en måde, hvor vi matcher, sådan at vi tager højde for, at der er forskellige alder og forskellige risikofaktorer og sådan ting. Og der ser vi heller ikke nogen stor forskel. Så det, jeg vil sige samlet set, det er, at i mange steder i verden, der bruger man AirChop som førstelinjebehandling til langt de fleste patienter. I Danmark har vi, kan man sige, lidt variation, men der er ingen tvivl om, at AirChop er en god behandling til alle sammen. Om det er bedre at give AirChop og bedre at give dosage og EPOCH, det ved vi ikke helt. Til de yngre giver vi ofte det i Danmark, når det er høj risiko, men vi må håbe, at der på et tidspunkt kommer lidt mere data på det. Når det så er sagt, og det her efterlysning af mere data på intensiv kemoterapi, så vil jeg sige, at det vi nok i virkeligheden måske mere skal kigge efter, jeg tror, der kan komme til at ændre fremtiden fuldstændig, det er de studier, der kører lige nu, hvor man lægger bispecifikke antistoffer til førstelinjebehandlingen. Der er et studie, hvor man prøver glofitamab til førstelinjebehandling af diffus storcelle B-cell-lymfom sammen med kemoterapi, og et studie også, hvor man prøver epcoritamab på samme måde. Og jeg tror i virkeligheden, at de behandlinger, det er bare kan man sige, et håb for patienterne, at de virkelig kommer til at betyde, at de her højrisikopatienter, de får meget bedre responsrater og bedre overlevelse. Men det får vi se. Så hvor står vi i dag? Altså vi står der, at 70% bliver helbredt med AirChop, og det er jo sådan set ganske godt. Det er en patientgruppe, eller det er i hvert fald en behandling, hvor vi kender bivirkningen, vi ved, hvordan det skal gives, og vi ved også, hvad langtidsbivirkningen er. Men der er altså stadig et behov for at finde ud af, hvem er de her 30%, der ikke bliver helbredt. Vi ved godt sådan overordnet set, hvem der er i risiko, men vi kan ikke sige det præcis nok til at sige, at der er nogen, der ikke skal have AirChop. Med sikkerhed i hvert fald. Eller AirChop-lignende behandlinger. Det andet er jo så, at det behøver man måske ikke spekulere så meget på, hvis man nu har en rigtig god behandling, eller i hvert fald hvis det ikke lykkes at finde en gruppe, der ikke skal have AirChop. Hvis man så bare har en god behandling til den gruppe, der ikke bliver raske, kommer man så omkring det ved det, og det vil jeg snakke lidt om nu her, andenlinjebehandlingen til gruppen af patienter, der har tilbagefald eller refraktær sygdom, de her 30%. Og det man ved, vi har lavet et studie på et tidspunkt, hvor vi kiggede på, hvad er prognosen egentlig ved tilbagefald, og det man ved, det er, at tidspunktet for tilbagefald betyder rigtig meget, og det giver jo sådan set god mening. Den her kurve, den viser tiden til progression, altså tiden fra diagnose til progression, opdelt i nogle forskellige intervaller fra 6 måneder op til 36 måneder, og ikke overraskende, så er det sådan, at hvis man har været i remission længe inden man får progression, så overlever man bedre. Og det giver god mening, fordi at er man totalt refraktær på en form for kemoterapi, og de her data, det var for den gang, man kun havde kemoterapi, jamen så er sandsynligheden for, at den anden type kemoterapi virker godt, nok mindre i forhold til, hvis man har været i langvarig remission. Så nu kommer jeg til at snakke lidt om andenlinjebehandlinger og vender lidt på hovedet, for jeg starter nemlig med dem med sen recidiv, dem over 12 måneder, dem hvor vi ved, at førstelinjebehandlingen faktisk virkede i en periode, og de responderede på kemoterapi, men ikke varigt. I dag der har vi mulighed for at behandle med kemoterapi igen, og der er en rimelig chance for, at de opnår en remission. Vi har forskellige regimer, vi kan bruge til det, og der er ikke et, der er bedre end andre, men der er nok nogle, der er mindre toksiske, og der er også nogle, der er nemmere at give. Der er nogle, der kan gives ambulant, for eksempel det her er GDP. De patienter, der får remission efter andenlinjebehandling med kemoterapi, de her intensive behandlinger i hvert fald, dem giver vi konsolidering med stamcelletransplantation. Og det er selvfølgelig kun, hvis de responderer på kemoterapien, og det er også kun, hvis de er i god performance og kan tåle det. Det er en hård behandling, men der er en del, der bliver raske. Hvorfor har man den her 12 måneders
regel. Det baserer sig dels på nogle studier, der er lavet for nylig, men det baserer sig faktisk også på, at vi ved, også for det her studie, prospektiv studie omkring højdosbehandling med forskellige typer induktion, at de patienter, der har fået tilbagefald sent, de klarer sig bare meget bedre. Og det er dem til højre, dem i B-kurven, der kan man se, at hvis man har fået tilbagefald efter 12 måneder fra diagnosen, jamen så går det langt bedre i forhold til, hvis man har fået tidligt tilbagefald. Der er faktisk også sådan, at man kan se på venstre side i A-plottet, at hvis man har fået tidligere rituximab, så går det faktisk også ret dårligt i forhold til, hvis man ikke har fået rituximab. Og det er nok også noget, man skal være lidt opmærksom på i dag, at dem, der får tilbagefald selv lidt senere, måske ikke har så god prognose, som vi engang troede, fordi at de har været igennem rituximab-behandling og de andre ting, i forhold til nogle af de her gamle data, hvor vi siger, at det gik meget godt, hvis de fik tilbagefald, men der er der nok også mange, der også har fået noget mere behandling, for eksempel rituximab, da de fik tilbagefald. Så. Men de data her, det her, man vidste, at et sent tilbagefald, det havde en rimelig prognose, men tidlig tilbagefald havde en meget dårlig prognose. Det er også det, der har gjort udfaldet for designet af de her studier med CAR-T i anden linje, og jeg viser bare 2 publikationer her, jeg synes, der er værd at kigge på. De handler begge 2 om axicel, men der er jo også andre forsøg. Generelt så har de valgt de grupper, der havde høj risiko tilbagefald, og det vil sige dem, der havde tilbagefald inden for 12 måneder efter første linjebehandling. Og CAR-T, som I ved, det er jo en form for genetisk modificerede T-celler, hvor man sætter en B-cellereceptor på T-cellerne, som så er rettet mod lymfomcellerne CD19, og det er en ret effektiv behandling. Det er også en ret innovativ behandling, som virkelig har givet os nogle nye muligheder, fordi at det netop ikke er mere kemoterapi, men noget helt nyt. Og når man kigger på det her studie, nok det vigtigste studie i lang tid inden for lymfom, så kan man se, at det er et andenlinjestudie, hvor man randomiserer patienter til konventionel højdosis mod CAR-T. Så kan man se på plot A, øverst til højre, at det går jo langt bedre, når man kigger på event-free survival, når man har fået CAR-T, i forhold til når man har fået højdosisbehandling eller standard of care. Og når man kigger ned på forholdsplottet nedenunder, så er det faktisk alle grupper. Unge og gamle, høj risiko, dobbelthit osv. Så uden tvivl, så er det en bedre behandling end kemoterapi. Det kan så godt være lidt overraskende, når man har så flot en forbedring i EFS, altså event-free survival, at man så kun får en relativt beskeden skilning af kurvene i overlevelse, men det er fordi, at rigtig, rigtig mange patienter i de her studier fik faktisk CAR-T, efter de fik progression efter kemoterapien i standardarmen. Så det betyder, at det er svært at vurdere totaloverlevelse, men alligevel, på trods af, at så mange havde overlappet det, jeg viser her, 57% fik CAR-T senere af dem, der var i standardarmen. På trods af det, så var der alligevel en forbedring af overlevelsen. Så det tyder også på, at det er nok bedre at give det i anden linje, når man har behovet, end at vente til tredje linje. Og det her, det er så nogle overlevelseskurver, hvor man har forsøgt at korrigere for det her overlap, og der kan man se, der skiller der noget mere. Så ingen tvivl om, at det er en behandling, der i hvert fald i de kliniske studier øger overlevelsen, og det er en kæmpe landvinding. I senere linjer har vi faktisk også adgang til CAR-T i dag i Danmark, og det er baseret på ZUMA-1-studiet. Det er efterhånden et gammelt studie, men en opdatering her fra 2022 viser også, at det er dem, der havde tilbagefald efter højdosis, eller dem, der var refraktære på kemoterapi. De bliver inkluderet i det her studie, og der kan man også se efter nogle år, 3 år for eksempel, der er der alligevel omkring 40-50%, der ikke har haft progression. Så det er virkelig en gruppe af patienter, som vi tidligere ikke havde nogen god behandling til, og hvor det var ret usandsynligt at opnå varig remission. Der kan vi nok sige i dag, at 40-50% måske kan blive raske. Så også et kæmpe fremskridt. Så er der altid det her kontrovers om kliniske studier i virkeligheden, og man kan spørge, virker CAR-T så i virkeligheden? Og CAR-T er blevet brugt rigtig, rigtig mange år rundt omkring i verden, og man har efterhånden ganske gode og store registre. Og her viser jeg den franske opgørelse, hvor man kan se, at der er næsten 800 patienter med, ikke? Og man kan se overlevelsen her baseret på inklusion, der ligner ZUMA-1, altså de her svært syge patienter. Og det ligner jo rigtig meget i de kliniske studier. Så om det er fordi, man er god til at vælge patienter lidt mere restriktivt i dag til CAR-T i forhold til, hvad man normalt er, når man ser medicin fra kliniske studier komme ind i virkeligheden, eller om det er fordi, at det i virkeligheden bare er så meget bedre, det står hen i det uvisse, men der er ingen tvivl om, at vi ser de samme resultater, som man gjorde i de kliniske studier i virkeligheden. CAR-T-toksiciteten er noget anderledes end
toksiciteten fra stamcelletransplantationen. Der er stadig de sædvanlige, de her med alvorlige livstruende infektioner, sepsis, dem skal man huske, men så er der også de andre, de her immunologiske reaktioner, CRS, altså en sepsislignende tilstand, som ikke er sepsis og skal behandles helt anderledes, og ICANS, en alvorlig neurotoksicitet, som vi heller ikke ser efter højdosis. Der har været meget snak omkring de her ting, og hvordan man skal håndtere det, og også nogle ting, og det har i virkeligheden måske nærmest været begrænset nogle gange for brugen af de her behandlinger, at man har været så bange for toksiciteten. Men jeg tror i virkeligheden, at når man lærer at håndtere det her, og det mener jeg, at vi allerede har, jamen så er det ikke nødvendigvis så meget værre end den risiko for alvorlige infektioner, som man også ser ved nogle behandlinger. Så det handler simpelthen bare om at lære at erkende det og håndtere det på en anden måde. Jeg tror, det bliver en helt rutine-ting i vores fremtidige hematologi at håndtere de her ting. Jeg tror, vi kommer til at se mange flere behandlinger, der giver netop de her bivirkninger. Ja. Det sidste, jeg lige vil nævne lidt om, det er de bispecifikke antistoffer. Det er ikke noget, vi har tilgængeligt som sådan i Danmark i dag. Der findes nogle godkendte produkter inden for diffus storcellet B-cell-lymfom også, og de virker lidt ligesom CAR-T. Det er antistoffer. Dog er det ikke cellebaseret, men antistofbaseret, men det virker også ved at trække T-cellerne hen til B-cellerne, så man på en eller anden måde får rettet sine egne T-celler mod lymfomcellerne. Og det er også noget, vi har set i nogle kliniske studier, der faktisk kan være ret effektivt, trods patienterne har refraktær sygdom, og man ikke rigtig har andet godt at gøre. Så der er ingen tvivl om, den her fuldstændig anderledes måde at virke på, det har altså en effekt. Der er lige to, jeg særligt vil fremhæve her, det er glofitamab og epcoritamab, for de er begge godkendte. Og de gør dybest set det samme. Det er ikke det samme stof, og de er også anderledes, kan man sige, opbygget, men det er samme mekanisme. Og det, jeg vil vise her, det er også, at hvis man kigger i bunden her af figuren ned på de røde plots her, så kan man se, at der er egentlig ikke så meget alvorlig CRS ved de her behandlinger. Grad 1-2 er langt det meste, ikke så meget grad 3 og 4, så der er nok mindre CRS end ved CAR-T. Og det, man ikke ser så ofte ved bispecifikke antistoffer, det er for eksempel ICANS. Så det har en anderledes toksicitetsprofil end CAR-T. Og jeg viser her data for glofitamab, altså i klinisk brug for de kliniske studier. Og der kan man se her, det er highlightet her i den venstre side, er, at det er ret syge patienter. Det er patienter, der har fået masser af lignende behandling før, og det ligner i virkeligheden meget de patienter, der også var i SUMA 1, altså svært syge patienter med relaps refraktær efter højdosisbehandling, måske endda tidligere CAR-T-behandling. Og der kan man se, at dem, der opnår remission på det, der jeg viser i A'eren, de har faktisk en ganske pæn remissionsvarighed. Det ser ud som om, man kan opnå en varig remission på de her 12 gange behandling. Når man kigger nedenunder i plot B, så bliver det selvfølgelig ikke helt så skønt at se på, fordi at det er alle patienter, det ikke kun dem, der fik remission. Men det ser stadig, kan man sige, bedre ud, end man ville have ventet, hvis man skulle have brugt kemoterapi, vil jeg mene. Og hvis man kigger på SUMA 1-kurvene, så ligner det måske endda også lidt de kurver, vi så der, som om CAR-T og bispecifik er ligeværdige, eller om de har nogle særlige patientgrupper, hvor det skal anvendes, hvor man hellere vil anvende det ene eller andet. Det må vi se i fremtiden, men der er ikke lavet nogen sammenlignende studier af de her. Jeg har også vist epcoritamab her, det er også i diffus storcellet B-cell-lymfom. Det er også meget svært syge patienter, I kan se i tabellen, at det er nogen, som har refraktær sygdom, en rigtig stor del af dem, og også efter flere linjer behandling. Og I kan se her på plot A til højre, at responsraterne egentlig er ganske pæne. Der er ret mange blå, meget mange komplette remissioner. Og hvis man kigger på overlevelseskurven PFS, jamen, så ligner det faktisk meget glofitamab. Så om det ene her er bedre end det andet, er usikkert. Epcoritamab, det er subkutant, CAR-T er IV, til gengæld så er, glofitamab er IV, til gengæld så er glofitamab kortvarigt 1 år, mens epcoritamab i hvert fald i dag er indtil progression. Så der er fordele og ulemper ved begge dele. Det sidste studie, jeg vil vise, og det sidste, jeg mener, der også kommer til at ændre rigtig meget, det er for den her gruppe af patienter, vi i dag ikke tilbyder CAR-T, som har refraktær sygdom efter R-CHOP. Der har vi ikke så god behandling tilgængelig, og vi har i hvert fald ikke nogen behandlinger, der ligesom er dokumenteret med bedre overlevelse i forhold til kemoterapi i klinisk randomiseret studie. Der har vi STARGLOW i dag, som i virkeligheden viser, at den behandling, vi ofte bruger til de her patienter, de her GEMOX, som er et rimeligt tåligt regime, men ikke super effektivt. Det er sjældent, at patienten bliver rask af det.
det viser, at når man får Gemox, rituximab Gemox, og sammenligner det med glofitamab Gemox, jamen så kan man faktisk se, at der er en reel overlevelsesforskel, og det er også en betydelig forskel. Hvis man kigger ud på 2 år, så er den i størrelsesorden af 20%. Så det er ret meget. Så der er ingen tvivl om, at bispecifikke antistoffer måske også har en særlig rolle hos de her patienter, der ikke kan få CAR-T i anden linje. Måske sammen med kemoterapi, som vist i det her studie. Man kunne godt håbe på, at man på sigt også vil se, om det virkede helt alene. Jeg har lige opsummeret her lidt, når man snakker om det her med CAR-T og bispecifikke, hvad der egentlig bliver fremtiden, og det er svært at sige. Altså CAR-T har helt klart en længere follow-up. Vi ved mere om det, vi ved mere om, at der var respons, og vi ved også, at der er en del patienter, der bliver helbredte. Der er ingen tvivl om, at toksiciteten nok er hårdere end ved bispecifikke antistoffer. Der er også en kompleksitet i brugen af CAR-T. Det her med, kan man sige, at man skal producere cellerne et andet sted, og man skal høste, og der er også et tidsaspekt i, at det tager noget tid at få cellerne. Så der er helt sikkert også nogle ulemper, og så er der selvfølgelig, som man ved, en ret høj pris ved CAR-T, som man betaler med det samme. Bispecifikke, der er nok klart mindre CRS-bivirkninger, det er også klart lettere tilgængeligt. Man kan jo få det direkte fra hospitalsapoteket. Til gengæld så ved vi ikke så meget om den varigheden af remissioner, og vi har ikke de her randomiserede studier, der viser, om det er bedre end CAR-T. Det er ikke, fordi det heller er nogen billig behandling. Der er selvfølgelig også en høj pris. Hvis det virker specielt, at de fortsætter i behandling, så kan det også løbe op i en ganske høj pris for den behandling. Så om der er noget, der foretrækker i forhold til det andet, det må tiden vise. Jeg tror, at bispecifikke behandlinger nok kommer til at betyde mere hos de ældre, som vi ikke giver CAR-T, og det er i dag ofte dem, som er plus 75 år, som har komorbiditet. I virkeligheden så er dem, vi har valgt til CAR-T i Danmark, nok ofte dem, vi ville have valgt til autolog transplantation i stedet for. Der skal man, som I ved, være relativt rask, inden man går ind til en behandling. Ja. Så lige tilbage til den her figur, 70% bliver helbredt af R-CHOP. Vi mangler stadig det her med at arbejde med at finde ud af, hvem der ikke bliver raske, og om vi kan gøre førstelinjebehandlingen meget bedre. Det tror jeg, det bliver den næste ting, vi skal til at arbejde på, fordi jeg tror faktisk, eller jeg ved faktisk, at det virker til, at vi har fået en bedre andenlinjebehandling. Der er i hvert fald sket nogle betydelige landvindinger inden for de sidste år. Det betyder ikke, at alle bliver raske, men det betyder, at vi har en del mere at tilbyde. Men vi vil i virkeligheden gerne have, at patienterne ikke når til andenlinje og tredjelinjebehandling, fordi selvom vi kan gøre dem raske nogle gange i anden og tredje linje, så er det et rigtig, rigtig hårdt forløb, og der er ingen tvivl om, at der er også en pris i form af bivirkninger, og også bivirkninger på lang sigt, hvis man skal gennem først kemoterapi, så CAR-T og måske noget andet. Så jeg tror, det vigtige er at fokusere på første linje fremad. Og det var faktisk det, jeg havde om diffus storcell B-cell lymfom. Lidt en blanding af det kliniske, men også lidt om, hvad fremtiden bringer.